Jeg har 20 års erfaring i produktion af blåbær, og mine bær er hurtigt ude hos dig som forbruger. De smager godt, friske, og de er også gode i madlavningen. Klimaet her i Midtjylland er perfekt til blåbær. Det giver en passende balance mellem sødme og syrlighed. Den danske blåbærsæson varer cirka 2 måneder, fra midten af juli og så til midten af september. Blåbær smager fantastiske friske, men til en dessert med børnene vil blendede blåbær og vaniljeis være perfekt til soft ice. Det vigtigste ved danske blåbær er, at de er friske og kommer direkte fra producenten til forbrugeren. Mit bedste blåbærtip er at anvende blåbærene frisk drysset ud over salaten.